Så synger I bare med på sangen nogle gange. Og så kommer det til at lyde rigtig godt, og det glæder vi os til at høre. Har I lige lyst til at høre sangen? Ja. Fedt. Og jeg har også hørt den mange gange derhjemme. Ja. Nå, det er godt. Tag min hånd og se på mig. Ikke slip på mig. Er I klar? Ja. Så gør I sådan her, altså. Sammen kan vi klare alt. Intet kan skille os ad nu. Vi har kæmpet længe. Intet kan skille os ad. Hej. Det er lidt sjovt bare at høre sin egen stemme. Sammen kan vi klare.